Og årsagen til, at vi flyttede til Aarhus, det kan jeg godt afsløre, var, fordi jeg underviste i byplan, som sagt. Og jeg hører til den type, der har undervist de studerende i, at det er fanden, der har skabt storbyer. Og det vil sige, at de kaldte altså ikke om at lave. Det kan man se i dag, hvor alle husene er ens overalt i verden, bortset fra lidt sådan med slykker her og der. Og folk kan ikke finde rundt og må være slå sig sammen og så videre, for at hun har overlevet. Nej, det er de små byer. Og det hører der en helt teori til, som jeg ikke skal underholde med, der gør, at det er sådan en by som er. På samme måde, så fandt jeg ud af på et tidspunkt, at jeg faktisk ikke havde fødselsdag den 28. august. Jeg havde den 28. december, men det synes mine forældre var synd, for det var så tæt på jul. Så de havde bare flyttet. De havde bare flyttet den til 28. august. We could live from 5 cows and 10 pigs and 20 chicken. And we are a family of, I have 4 sisters, 2 brothers and 1 sister, 4. And I'm the oldest. And this small farm, there was, many small. It's amazing how when you look back that we could live from so little. Ikke noget hamsterhjul. Nu synes jeg selv, at mine forældre, de er folkeskolelærer. Begge to har 3 børn. De bor i et stort hus uden en anden by. Altså, og jeg tror sådan set, at de har et godt liv, og de rejser meget. Men jeg synes stadigvæk, at det er alt for traditionelt og altså, kedeligt på en eller anden måde. Så også stadigvæk på en måde også tænker, at jeg vil gerne have børn og hus og mand og sådan til den tid. Så tror jeg alligevel, måske, at det skal være anderledes. Fordi altså min far, han arbejdede indtil han blev 62, så fik han kræft til døden. Så der skal man altså lige huske på, at man skal jo nå at have det der med, ikke? For ellers er livet jo ikke færdigt. Altså det skal jo have en naturlig ballistisk bane, ikke? Det skal rundes af på den rigtige måde. Ja. Jeg har ikke nogen forventninger om, at når jeg er 30, så har jeg styr på det. Altså, og det tror jeg lidt, at der er mange, der tror, at nu har jeg gennemgået alle her trin 1, 2, 3, nu er jeg færdig med gymnasiet, og jeg har fået min universitetsuddannelse, nu er jeg færdig, og hvad så, nu har jeg styr på mit liv, men det har man jo ikke. Altså. Fordi at der er så mange værdier, altså i vores land i Europa, altså, der er så mange af de samme værdier, og derved så vil vi ikke kunne undvære hinanden. Fordi at folk måske går så langt tilbage, fordi man har det der med, at nogen producerer det her, og nogen producerer det her, og så bliver det samlet et sted. Så ligegyldigt om det hedder det samme, eller om folk vil til hus, tror jeg selvfølgelig, at der vil være et samarbejde imellem. Og alle de positive ting, det vil godt være med til at samarbejde. Der er også nogle negative ting, som klapper sig sjovt. Og det er øjeblik, at vi nationaliserer og laver protektionisme. Så det er sur, det skal jo med til sig. Og der kunne jeg godt være lidt bekymret for. England er et typisk eksempel på, at det fællesskab omkring flygtende indvandrere, at det er jo lige ude. Og så derfor er jeg ikke sikker på, at man skal forpligte. Man kan ikke bare tage fri. Så kan jeg heller ikke lade være at relatere til hverandre. Ja, at vi kan tillade sig at spørge det. Det er det spørgsmål, som vi har fået der. Er du verdensborger? Er du lokal? Hvad du er? At man har en vift af muligheder som dansker. Ved du hvad, det var faktisk lidt sjovt, fordi vi havde jo det spørgsmål, som Poul bad om os at diskutere, om vi følte os som danskere, eller om vi følte os som europæer. Hvordan var vores holdning til at være europæer eller danskere? Og min holdning er, at jeg er helt klart dansker, men jeg holder meget af Europa som sådan, og jeg er glad for, at vi har EU. Men så var det interessant, fordi der var en af de unge i gruppen, som helt klart ikke havde noget forhold til,
Han synes ikke, han havde et forhold til, at han var dansker. Han ville hellere være, vi blev enige om, han ville hellere være menneske. Og det var et udtryk, som vi egentlig, han og jeg i hvert fald, synes faktisk, det var en god betegnelse at kunne give sig selv. Det er, jeg er menneske, jeg er ikke specielt dansk, jeg er ikke specielt europæer, men jeg er menneske. Og det blev vi meget hurtigt enige om, at det var godt, men jeg føler, at jeg er dansk. Men altså, det jeg synes var sådan mest interessant, tror jeg, var den stemning, der blev skabt på tværs af alle aldersgrænserne. Så vi sad jo sådan to unge, og så to middelalderne, og så en dame, Elisabeth, på 77. Og det er jo ikke så tit, at sådan en ung gut på 20 som mig har en lang og både humoristisk og dyb samtale med en dame på 77, men det var super, super fedt. Altså, der var virkelig bare en åben stemning, og helt vildt interessant at have en så på lige fod snak med en, der havde så meget mere erfaring i at leve. Altså, hun havde jo hele sit meget, meget, meget større livsperspektiv og bagage med.